Hallo, I selv, jeg er dejlig menneske og velkommen til en ny video på kanalen. I dag skal jeg simpelthen spille noget GTA Race sammen med Henrik, som er en af mine venner. Hvis I gerne vil se mere af det, så må I meget gerne smide et like og en kommentar. Er vi klar, Henrik? Vi er klar, bro. Vi skal bare ud og rigtig chille. Oh shit. Men i hvert fald, jeg prøver i hvert fald at komme på en førsteplads i det her race, og jeg håber ikke, at Henrik han får pladsen. Ja, det må vi jo lige finde ud af, ikke? Jeg har jo set nogle af de videoer med dig, der kører race. Ja. Ja. Jeg var da vild. Var jeg ikke? Ja. Du lyder ikke overraskende. Nej. Shit. I believe I can fly. Ja tak. Fuck, du skreg som en Ej, så pige. falder jeg ned. Okay, jeg er allerede helt. Kom her, Jonas. Holy shit. Vi skal højt op. Hold op. What? What the fuck? Oh my god. Nej. Let's go. Right, motherfucker. Hvordan kan vi... Hvad? Oh shit, nej! What? Hold op. Ej. Hvad er det for et race, det her? Hvad er det for noget, du har valgt? Jeg ved det ikke. Kom nu! Ja! Ja. Jeg fik det, men hvor skal jeg hen nu? Så ved jeg det ikke. Hvad er der? Holy shit, jeg er højt op. What the fuck? Kommer jeg ikke for langt op nu? Det virkede. Mor, du kommer ikke ind nu. Seriøst. Mor. Oh my. What the fuck? Kom nu, lad mig komme helt op. Ja, sådan. Oh shit. Nej, hvad er der for noget lort? Kom nu! Wow. Jeg får seriøst lange nosser af det her. Hvad fuck er det for noget bullshit? Kom nu. Ja, tak. Ja. Easy. Eller noget. Ej. Må jeg seriøst noob til det her race. Sådan. Kom så. Ja, tak. Jeg kommer i mål nu. Yeah, baby! Er du klar, Henrik? Så er vi inde i det. Ja, jeg håber da ikke, din mor kommer ind. Jeg har allerede failet. Hvad er det her for noget bullshit? Jeg har sniffet for meget bagepølver. Kom nu, jeg kan sagtens vinde over det, Henrik. Det burde være easy. Tro på det. Jeg tror på det, før jeg kan vinde. Jeg kan bare tro på det, faktisk. Hask, så lå jeg der. Ja tak. Hvor det... Godt. Nej. Oh shit. Jonas. Ej, det kan du simpelthen ikke mene, det der. Og jeg kan helt ikke skyde dig. Fuck med nederen. Hvor skal du hen? Ja, jeg kommer nu, Henrik. Bare vent. Du skal seriøst. Jeg venter på dig, Kappa. Jeg troede, venner altid ventede på hinanden. Nej! Jeg ved virkelig ikke, hvad jeg laver. LOL! LOL, venter du på mig? Pas her. Er du klar? Vi ses. Nej! Jeg ses bare flyvende, og det mener jeg. Det er du. Hvor er jeg til på at flyve ud over det? Nej! Så gør vi det. Og jeg har faktisk kørt der med på. Jeg synes alt for meget fart på, og det er helt væk det her. Nej. Så stopper det der mig. Jeg har også spillet der med før. Men... Hej, fuck dig. Hvad? What? Ja, du skal jo køre imellem de der ting, der ikke kan i det. Ja. XD. Jeg overhælder. Hvad vil du, Henrik? Du var lige ved at kalde mig for Ja, det var jeg. Hvis du kaldte mig det. Ja, kom nu. Let's go. Easy. Nå, men i hvert fald, drenge, bliver tusind mange tak til alle jer, der gør os med. Husk at smide et like og en kommentar. Det betyder virkelig meget for mig. Og tak fordi du gad at være med i videoen, Henrik. Og ja, bare deltage og spille race med mig. I hvert fald, vi ses til næste video. Drenge bliver. Hej.